Hej, velkommen. I dag vil jeg lave beanbørselskage med beanbørstels i. Man skal bare bruge beanbørstels, og så skal man bare bruge noget kage. Jeg har taget brownie. Ja, man tager bare en plade, og så skal vi huske at smøre den bare med noget smør. Ja. Ja, det er sgu... Ja, det er sikkert fint nok. Sådan. Sådan. Og så tager man sin chokolade eller kage. Bare lige et lille lag. Ja, sådan. Ja, og så tager man bare sin beanbørstels. Vi starter med den her. Bare propper den ned. Sådan, så man ikke kan se den. Og det gør man så med alle. Sådan ser det ud, når man har proppet alle i. Jeg kan lige nævne navnene. Der er stingende sokker, så er der tutti frutti, så er der græs, så er der lime, så er der rådne æg, så er der smørpopcorn, så er der tandpasta, så er der blåbær, så er der bræk, så er der fersken, så er der hundemad, så er der chokoladebudding, så er der snot, så er der pære, så er der bleer, så er der kokosnød. Godt nok mærkeligt. Jeg keder mig. Hvornår er det færdigt? Det er lige meget. Så er den færdig. Den er bare out. Sådan, den er sgu færdig.